Der er jeg. Åh, fine sæt. Læg dig. Ah, kom med, kom med, kom med, kom med, kom med. Læg ind. Yeah! Yes! Satan! Det er vildt, det er spil! Ja. Dejligt. Ja. Ja! Der har vi fylkeluren som slår oss. Ja, til så. Pirlo. Daniel oppe. Daniel tre. Markera. Den har du kommet til dig. Ivar. Stemmer det?